I alle sammen derude. Og rigtig velkommen til her på kanalen. I dag, jeg købte den her booster med, og herovre, der er en popcorn, og der er slik her. I dag, hernede, der er forskellige ting. Og det var den første pose. Så har vi slik her til sidst. Og det her, det er slik. Hvad er det for en slik, det her? Det skal også med. Jonas. Hej, det Bios. Hvad så? Og så? Får du popcorn og slik? Ja. Lækkert. Ja. Og du har støvsuget der, Jonas? Ja. Har du det? Ikke i dag, Tobias. Nej. Det kan bare på lørdag morgen. Skal vi gøre det her, inden vi spiser? Nej, lige nu. Ikke lige nu. Men jeg ikke ved, hvad Maria hun der. Nej. Hun brutter og Grete og Rikke. Ja, jeg ved godt. Det er bare værd. Det forstyrrer mig. Det forstyrrer mig. Hvor kan jeg tænke den ud? Ja. Det forstyrrer mig. Så er jeg tilbage her. Nu. Chips er kommet i. Ja. Ses ud.